Du lytter til et P1-program. Hvem var Jesus? Hvor stor er forskellen på den historiske Jesus og så den Jesus, vi taler om i dag? Har hans ord stadig en særlig vægt? Og hvad betyder det der med, at Jesus bliver kaldt for frelser? Velkommen til De Højere Magter. Jeg hedder Slaugesen. Og jeg hedder Paula Larein. Paula, ja, det lyder næsten som sådan et missionshus-spørgsmål. Hvordan er det nu med dig og Jesus? Har du mødt Jesus? Har du mødt Jesus, ja? Ja, det har jeg. Ja. Han fylder ret meget i mit liv, det vil jeg sige. Og er meget virkelig for mig. Han er med mig, når jeg er trist, og når jeg er glad, og han griner af mig. Når jeg ikke altid kan finde ud af mig selv, eller hvis jeg stiller dumme spørgsmål. Og han hjælper mig til at holde fast på rigtigt og forkert. Det er nok det vigtigste, han er for mig. Har du sådan et billede af ham? Eller sådan? Ja, det har jeg også. Jeg har jo, og det er den opstandige Jesus, som jeg har et billede af. Ja. Og det er der meget at sige om, fordi for mig er det glæde og kærlighed og følgeskab, venskab og ja, det modsætter ensomhed og tristhed osv. Så det er han for mig. Hvad med dig? Jamen, altså, jeg vil også sige, at Jesus, det er, han er som, både virkelig, men også personlig. Altså noget af det, der overrasker mig ved Jesus, det er, at Jesus på en måde kan tage så mange former. Altså fra noget helt konkret, når der sker noget nu, da min far han døde her, så var det, ikonen var der, og Jesus var meget, det var jo en del af den proces. Og så også til sådan en dyb ordløs nærhed. Dybt inde i hjertet, ikke? Og på en måde så oplever jeg, at mit billede af Jesus hele tiden sådan får nye nuancer, hele tiden udvikler sig. Når jeg læser bjergprædiken for eksempel, ikke? Så kommer der hele tiden nye facetter på. Jeg synes altså, Jesus som skikkelse, men også som person og som erfaring er så multidimensionel. Jeg synes, det er helt fantastisk. Og så er der noget, som jeg synes er virkelig forunderligt. Det er, at der er et eller andet omkring Jesu navn, ikke? Altså, ja. Når man siger Jesus, så... Ja, så sker der noget. Ja, så er der ligesom Jesus. Der er et eller andet. Ikke? Ja. Altså, navnet ja. Jesus er der et eller andet ved, som gør mig tryg i hvert fald. Ja, nu er det jo meget almindeligt det, hvor jeg kommer fra, at hedde Jesus. Ikke? Ja, det bruger man jo ikke så meget i Danmark. Der er jo ikke så mange børn, der bliver kaldt Jesus. Ej, det vil jeg heller ikke kalde mine drenge. Det er for stort et navn. Næsten synes jeg, Peter, det er bedre. Det er bedre. Nå, men vi har i hvert fald fået gæster på besøg. Det har vi. Vi skal nemlig tale om Jesus i dag. Ja, jeg har besøg af forfatter Lars Muhl. Og jeg har besøg af Københavns biskop Peter Skov Jacobsen. Lars Muhl, du var først kendt som musiker, og siden så er du blevet forfatter. Du er også healer og underviser, og man kan sige, at på en eller anden måde, så i dit store forfatterskab, der er omdrejningspunktet, ja, man kunne godt sige, at det vel er Jesus. Og forfatterskabet er stort. Hvor mange bøger er det nu lige, du har solgt? Her i Danmark, nogle 100.000. Ja. Ja. Så det er jo meget udbredt, altså det, du ligesom har lavet. Og Jesus står vel centralt i det hele? Ja, jo, helt klart. Både Jesus og Kristus. Fordi det skiller jeg også lidt mellem. Hvor er forskellen mellem Jesus og Kristus? Jamen, Jesus er for mig inkarnationen, altså det menneske, som... eller Yeshua, som jeg vælger at kalde ham, altså hans jødiske navn, Yeshua, er den inkarnerede, det inkarnerede menneske, det første menneske, som startede som Adam, og som har haft en inkarnationsrække, og nu sluttede af som Jesus. Og vi, ligesom for at vise os, hvordan... kan man realisere Kristusvæsenet i sig. Mm. Og det er for mig det centrale. Hvad forstår du ved Kristusvæsenet? Ja, altså der er jo mange, der... Nogle, det overrasker jo også mig nogle gange, når jeg kommer ud og holder for, der er nogen, der tror, at han hedder Jesus Christensen. Ikke? Ja. Altså, det er hans efternavn. Ja. Hvor så der er ingen, der er klar over, at Kristus er det græske version af Mashiach, som er det arameiske, som betyder den salvede. Mm.
Og hvad det er for et mysterium. Altså, ja. Det er jo en anden ting, vi også kunne tale om, fordi vi har kristendommen, som jo egentlig betyder messiasvæsenet, eller en foreningen, ikke? Altså, salvelsesforeningen. Og det er, meget, jamen, det er jo ikke noget, vi taler om. Nej. Rigtig, hvad er det for en... Vi kan læse i Nye Testamente, at Jesus bliver salvet i to omgange, ikke? Ja. Af en kvinde, som nogen mener er Maria Magdalena, og andre mener en anden. Men selve det ritual, hvad er det for noget? Fordi det er så tæt forbundet med Kristus. Og så der er altså forskel på Jesus og Kristus. Kristus er noget, som man kan, hvad skal man sige... arbejde sig frem til, altså via dels sin tro, men også den praksis, som Jesus lægger frem i Nye Testamente, hvor han fortæller, at hvis I følger mit eksempel, så vil I kunne gøre større gerninger end jeg. Lars Muhl, hvem er det så, du møder i dit liv? Er det Jesus, eller er det Kristus? Jamen, det er der sådan set ikke nogen forskel på, fordi at Jesus jo netop blev det forklarede menneske. Det kan vi jo læse i det lykkedes for ham. Det projekt, som han siger, prøv at se her, venner. Det her er, hvad I kan opnå. Og han har vist os det. Så det er det, vi egentlig har at aspirere til. Og det for mig, det som når Paulus siger, det gør hende glad. Og, altså, det er jo også den styrke, som holder mig kørende i stort set alle forhold. Hvornår mødte du Jesus, eller kan man sige det første gang? Hvordan? Ja, spørgsmålet er, om han mødte mig. Ja. Men det var allerede som barn, altså da jeg som 10-årig mistede min lille søster. Ja. Og jeg kom jo ikke fra noget specielt kristen miljø. Jeg kom fra et arbejdermiljø, hvor man ikke gik i kirke, enten hvis der var en dåb, eller du ved, som det kulturkristne nu engang er. Så hvordan det er kommet ind, det er egentlig et godt spørgsmål, men den var der bare. Og jeg tror selvfølgelig, at det har noget at gøre med de forestillinger, jeg fik i skolen. Ja. Vi havde en rigtig Otto Halkær, som var virkelig en lærer af den gamle skole, som vi fik i 57, da jeg startede, ikke? I skolen. Og han var gammeltestamentlig, fuldstændig. Men på en eller anden måde, så forstod han at gøre hele, både gamle og nye testamente, enormt levende, billedskabende. Og jeg har jo altid været en historiefortæller, og også været glad for at høre historier. Så derfor tror jeg, det gjorde et dybt indtryk på mig. Nu har du jo et ret så stort forfatterskab bag dig, blandt andet Gradstrilogien, som har solgt i rigtig mange eksemplarer over hele verden. Mm. Og man kan sige, at igennem dit forfatterskab, hvis man læser det, så er der en proces omkring udviklingen af billedet med Yeshua, som du kalder Jesus. Mm-hmm. Altså, hvad er det for en proces, du ligesom gerne vil synliggøre? Altså, ja, det jeg gerne vil, det er selvfølgelig at dele nogle af de vidunderlige oplevelser, jeg selv har haft med mennesker, som ikke har mulighed for, som jeg har haft, at kunne studere tingene over så mange år. Altså, mit møde med det arameiske sprog en gang i første 80'erne, det var fuldstændig skelsættende for mig. For det første, fordi at via sproget, begyndte jeg at forstå den psykologi, der lå bag det sprog, som Jesus talte, og hvor stor en forskel det i virkeligheden gør. Senere var jeg så heldig at blive gift med Gita, som jo kan hebraisk flydende, ikke? Fordi hun også har boet der i mange år. Og lige pludselig og begynder at få sproget ind, som... Du skal jo regne med, at jeg startede med og det her selvstudium. Der havde jeg ikke nogen at tale med, af gode grunde. Ja. Så du ved, for det første, hvordan lyder sproget? Ja. Og det var der altså ikke nogen, man kunne i 80'erne. Nej. Så har jeg så siden både haft mulighed for at møde en præst på Samsø inden Glinthøj, ja. Som er en af vores specialister i Danmark på det armæiske, plus en præst inden for den østens syriske kirke, ikke? I Aarhus. Ja. Hvor de har det som liturgisk bog. Men hvad er det så for en Jesus, der ligesom kommer frem, når du så går via det armæiske sprog? Det er der jo, har du i dine bøger jo adskillige eksempler på, at der er nogle andre nuancer, der ligesom træder frem. Altså, se, når man bliver teolog, så lærer man hebraisk for at kunne læse skrifterne. Men selv der lærer man ikke, altså hvis du tager til Israel og spørger med hebraisk, hebraisk er jo en lille søster til aramæisk, så bruger de det som talesprog. Mm. Men de kender jo ikke bare per automatik den tolkningsmulighed. Det gør rabbinerne. Mm.
Så derfor har jeg haft meget glæde af at kende nogle, kendskab til nogle af de rabbiner, som arbejder. Det er, at man simpelthen kan åbne sproget med tolkning, og begynde at forstå, at der er så mange lag i det sprog, som i den grad udvider din forståelse af, hvad Jesus taler om. Prøv lige at give et eksempel. Jeg har nu faktisk selv, tror jeg... Jeg ved ikke, om jeg har noget her fra en af dine bøger. Ja, nu har jeg ikke briller på. Du har ikke dine briller på, men det kan også være, at du bare kan fortælle et eksempel, Lars Muhl. Ja, altså bare hvis vi nu tager sådan noget, som Jesus siger på et tidspunkt i Lukas, at husk, himmeriget er inden i jer. Og det er for mange faktisk ret svimlende, fordi mange de tror, de har haft den opfattelse, at himmeriget det er et eller andet sted op i himlen, et eller andet obskurt sted. Men her bliver der faktisk sagt, at det er en virkelighed inden i os. Og på aramæst, malkutar deshamaya. Og se, sprog der er bygget op af nogle rodeord. Jeg skal nok passe på, at det ikke bliver for langhårdt. Men rodeord for shamaya er shem. Og shem betyder navn, identitet, lyd. Lys som bevidsthed. Og det er faktisk den bevidsthed, eller det lys, Jesus siger, I ikke må sætte under en skæppe, for eksempel. Ikke? Ja. Men det er også den kraft, livskraft, hvor alting er skabt af. Så vi er faktisk helt inde i noget nærmest kvantefysisk. Ja. At her har vi livskimen, og nu gemmer det sig altså inde i det udtryk for himmerige, som Jesus siger er inde i os. Men der går en direkte linje fra det, og så over til første Mosebog, hvor der bliver sagt, at vi er skabt i Guds billede. Hvordan skal vi forstå det? Ja. Folk de siger, hvordan ser Gud ud? Vi kigger på hinanden. Se, det billede, det er sådan set det shem, som gemmer sig inde i Malkutar, det shem ejer. Og det vidunderlige er, at ejer, endelsen, det betyder, som er for evigt. Det er altså et princip, som aldrig kan forgå. Og så tænker jeg, det er jo det evige liv i os, der bliver talt om. Nu er problemet bare, at vi kan leve et liv og have succes, få børn og på alle måder bare være alt det, som man nu skal være i tiden. Men uden at egentlig at nå ind til det centrale, det essentielle. Altså, vi kan have alt og alligevel ingenting have, fordi vi ikke har det. Og der... Det synes jeg er helt fantastisk, at det gemmer sig inde i det. Så der har du et udtryk for, at himmerige, der får du faktisk en dyb forklaring. Og her kan man sige, her bevæger vi os jo ind i en af de, hvad skal vi sige, grene af den tidlige kristendom, som så ikke sådan rigtig foldede sig ud, men man så på en måde genopdagede i, var det 45, i Nag Hammadi, ikke? Altså, jeg tænker på hele den gnostiske tradition, ikke? Altså, så på en måde... Er du vel i sporet af, at du genopliver noget, en del af noget, der var i kristendommen tidligere, men som ikke rigtig kom til at folde sig ud? Altså, det er en anden side, Nag Hammadi er en anden, Thomas evangelie eller alle de der evangelier. Det, jeg taler om, det er faktisk en det nye testamente. Det aramæiske nye testamente. Men selve det der med, at du ser først og fremmest på det indre menneske, det er det, jeg tænker på, Lars Muhl. Åh, altså, ja, på den med måde. Med himmeriget derinde i dig selv, ikke? Altså, jo, det er jo det, er jo på en måde det man ligger i det gnostiske, ikke? Jo, altså jeg synes, det er klart, at hvis vi skal have en ny dimension, eller en dybere dimension ind, så betyder det, at vi skal til at praktisere noget af det, som Jesus også vil have os til at praktisere. Altså gå ind i dit inderste rum, gå ind i dit lønkammer og fordyb dig der. Der er et andet udsagn, som jeg også godt kan lide, det er det der med, at hvis du vil tilsidesætte dit lille selv for min skyld, så vil du få evigt liv. Men hvis du ikke vil det, så mister du det. Altså, hele den der sætning, de to sætninger, de betyder faktisk, at vi skal ture det og miste os selv i Kristus. I den bevidsthed, som vi kalder Kristus. For at komme i kontakt med det evige liv, som ligger i det himmerige, han taler om. Hvordan omsætter du det til praksis? Jamen, det kan man jo gøre flere. Der er jo forskellige esoteriske praktikker inden for kristendommen, altså for den ortodokse kirke. Jeg har arbejdet meget på et tidspunkt med Jesusbønnen, hjertebønnen og filokalia og den vej. Men nu arbejder jeg meget ind i... Altså, vi skal jo huske på, Jesus var jøde. Og da Jesus var på banen, der var kristendommen ikke opfundet endnu. Så det, jeg har været optaget af, det har egentlig været meget, hvilken tradition kom han fra. Og dødehavsskrifterne har betydet meget for mig i den sammenhæng. Også Enochs bog og nogle af de ting, som ikke
men som var meget udbredte på Jesu tid. Mm. Altså, og når man, altså de nyeste studier inden for dødehavsskrifterne, det viser jo helt klart, at der har været en sammenhæng. Der findes ord, fremsigelser i dødehavsskrifterne, som ikke er set andre steder end i Jesus udlægning, mm. i den måde, han taler på. Ja. For eksempel bjergprædiken, som du også var inde på. Ja. Så det fortæller mig jo også, at der har været en eller anden form for forbindelse. Ja. Og vi skal huske på, der er ikke mere end 11 kilometer fra Qumran, hvor de havde deres universitet, blev Jesus døbt af Johannes Døberen. Mm. Så det vil være underligt andet. Så på en måde er det sådan en indre mysteriekristendom, som du... Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg er faktisk meget optaget af at gøre det meget tilgængeligt for mennesker. Men det kræver jo, at man får defineret, hvad er det, man taler om. Altså når man for eksempel, som vi også taler om på et tidspunkt, altså nogle af mine venner er rendyrkede ateister. Og når jeg går dem på klingen og spørger, jamen hvad, når du siger, at du ikke tror på Gud, så bliver du nødt til at definere for mig, hvad du mener med Gud. Mm. Ellers så ved jeg ikke, hvad det er, du ikke tror på. Og der viser sig så ofte, at det, vi går ind i et felt, som mennesker slet ikke har givet nogen tanke. Det er sådan en helt automatik, de tror ikke på noget. Fordi, måske, jeg ved ikke hvorfor, men måske har de ikke bare mødt det, som gjorde, at der blev åbnet op for det felt i dem. For jeg er slet ikke i tvivl om, at vi alle sammen bærer rundt på et, skal vi, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, et religiøst, spirituelt, universelt felt, som, hvis man ikke får det åbent, så vil man mangle alt, uanset hvor succesfuld man er. Så det er også noget af det, som jeg har slået på trummen for, hvor jeg ser, at kirken har en vigtig opgave. Ja, er det ikke bare at gå hen i folkekirken en søndag, og så bliver det åbnet? Jo, det kunne det sagtens være. Der er rigtig mange dygtige præster, og jeg har forbindelse med en del af dem. Men der, jeg tror, at folkekirkens fremtid også afhænger meget af den form, som den har lagt ned over sig selv, som egentlig er en begrænsning. Hvad mener du med det? Jamen, jeg mener, det er noget med... jamen, at man ikke for eksempel kan... Der er visse ting, der ikke bliver talt om, og der ikke bliver taget med ind i fortolkningen. Altså, jeg ved, at Kjeld Holm, den tidligere biskop i Aarhus, på et tidspunkt havde oppe på et møde om at få taget Thomas evangeliet med ind som forkyndelses... Ikke som et hvad hedder det? Et nyt evangelium. Ja, nej, men som et, man godt kunne forkynde fra. Mm. Det var så ikke aktuelt på det tidspunkt, at det var meningsserende. Men det er sådan noget, jeg ser som en mulighed også for at bringe noget dybde, mere dybde ind i, når man skal forklare. Altså, der for mig er der heller ingen tvivl om, at meget af det teologi, der er opstået igennem de sidste 300 år, at meget af det er baseret på nogle misforståelser. Og når der er noget, der ikke kan forklares i teksten, så opstår der teologi. Mm. Og hvis den teologi er baseret på noget, som egentlig ikke er på sikker grund, så bygger man en ny teologi oven på den, og så udvikler det sig lige pludselig. Hvor ser du de der misforståelser hen? Hvad er det? Hvor er det ligesom, at billede, du synes bliver overleveret af Jesus, ikke er godt nok? Eller hvad skal jamen sige? Altså, lad os nu bare tage sådan noget som synd. Som jo, man må sige, at hvis der er noget, der man bygger, man har bygget kirkerne op på, så er det for mig interessant at se, at der faktisk ikke på aramæisk findes et ord for netop synd, sådan som vi forstår det, på det sprog, som Jesus taler. Han taler om, det er også det samme på græsk, altså et bueskytte udtryk, der betyder at ramme ved siden af målet. Mm. Men man, det der det smukke ved aramæisk, det er, at du skal gå videre. Mm. Når du ikke kan ramme som bueskytte, hvad gør du så? Du går tættere på. Du har været for langt væk for at kunne lykkes. Så det handler om nærvær. Hvis ikke du har nærvær, så kan du simpelthen ikke lykkes. Og det nærvær, hvis det ikke er til stede i forkyndelsen, hvis du ikke kan tale fra hjertet, det kan folk godt mærke. Og det er der desværre nogle forkyndere, der ikke gør. Altså for hvem det er et job, der er, osv. Der er heldigvis også mange, der kan. Ikke? Så jeg tænker, det er der, vi har en problematik, som kunne være en løsning. Ja. Altså, det der med Jesus som frelser, hvad forstår I ved det? Fordi, altså, en ting er, at han var en person, og han fortalte
spændende historie, og han lavede nogle mirakler og sådan noget, men ordet frelser er jo også centralt i det, der ligesom gives videre. Hvad forstår I ved det? Er Jesus frelser? Ja da, det er han. Altså, Jesus lærer menneskeheden at bære på livet og befrier os fra at gå under i vores egen historie. Der er så meget i min historie, som man kan hive op i næsen på mig igen. Og hvis jeg får det alt sammen op i næsen på én gang, så er der rigtig meget fortryd formentlig også, hvis jeg skal være helt ærlig. Og hvordan skal jeg så leve videre, hvis ikke det var, fordi der var en, der faktisk gav mig modet med disse historier til, altså at, også at bære min smerte. Alle mennesker har, vi har vel alle sammen, vi har vores tragedier i vores liv, som vi må bære. Og de er bedst at bære, hvis det er sådan, at man både tager dem alvorligt, og ikke prøver på at snakke dem væk, og ikke prøver på at glemme dem, men at man lever videre med et håb. Så på den måde, altså, selvfølgelig er han frelser. Så Jesus frelser noget, der sker lige nu og her ind i dit liv? Ja, og når jeg kigger på historien, så håber jeg sandelig også, så har jeg lyst til bare at citere Heinrich Böll, som i sin krigsdagbog, der blev udgivet for et par år siden, skriver, og den er, altså den havde han med hjem i sin svedige og snavsede uniform, da han ved fronten hører, at Hitler er død. Så var der så mange ting, man kunne skrive i den dagbog, men Heinrich Böll skriver, Herre forbarm dig. Og det virker dobbelt så stærkt, som hvis han havde udstødt en forbandelse. Fordi her får Gud virkelig besked på, at her får du brug for alle dine kræfter. Lars Muhl, hvad siger du til det med Jesus som frelser? Altså, hvis du tager udgangspunkt i hans rigtige navn, Yeshua, så betyder det jo faktisk Herrens frelser. Altså Herrens udsendte frelser, faktisk, hvis du vil gå der så vidt. Så det siger jo altså, at her har vi en udsending fra det skabende princip, Gud, også Guds søn, benævning, men ikke den eneste. At det, jeg synes, der er det vigtigste for mig i hele historien om Jesus eller Yeshua, det er, at han igen og igen understreger, det jeg gør, det kan I også gøre. Husk, I er alle Guds børn. Han siger ovenikøbet, I er alle guder. Og det er jo klart, det er der mange inden for visse kristne, meget fundamentalistisk kristne, det kan man slet ikke sige. Og det mener jeg, det er en dørtærskel, vi bliver nødt til at gå over, fordi i stedet for at stå udenfor og kigge ind på mysteriet, så går vi nu over tærsklen og ind i mysteriet ved at sige, altså, vi kan også være forklaret. Og jeg synes, det må være det næste skridt, altså ligesom, hvad kan man sige, i evolutionsrækkefølgen, at vi påtager os vores højeste potentiale. Og det bliver faktisk sagt så mange gange i Nyt Testamente. Også konsekvenserne af ikke at gøre det. I hvert fald, når man forstår den aramæiske psykologi bag det, Jesus siger. Og det synes jeg, det er det rigtige. Hvad siger du? Hvad tænker du, Peter, om det med Guds rige indeni os? Jamen, det står jo, altså, kristendommen er bygget op over det dobbelt kærlighedsbud, altså, du skal elske Herren, din Gud af hele dit hjerte, hele din sjæl, med hele din ånd, og så videre, og du skal elske din næste som dig selv. Jeg kan nok ikke gå helt så langt, som Lars kan, med at sige, at vi kan forandres til Gud, og jeg tror, jeg bliver nødt til at blive på den her side af eksistensen, om jeg så må sige, men jeg har meget stor forståelse for det der med, at man naturligvis kan lære noget af Kristusskikkelsen. Og når jeg talte om det perspektiv, der forandrede sig lige før, jamen, så er det jo også fordi, naturligvis, når vi hører bjergprædikenen, så tænker vi jo om, at selvfølgelig er det de fredstiftende, som er særlige, og så videre. Men jeg vil aldrig kalde mig selv en gud, fordi jeg synes jo så, at troen er det, der er med til at menneskeliggøre os. Det andet er jeg en lille smule bange for, fordi jeg samtidig møder nogle mennesker, som tænker for meget om sig selv. Nu skal du høre, Pelle, det er slet ikke det, der ligger i det. Altså, nu tager jeg kun udgangspunkt, det er jo ikke mig, der siger det. Nej. Jeg tager udgangspunkt det, der bliver sagt i Johannes evangeliet, at vi er alle guder. Der tror jeg, det er et definitionsspørgsmål. Hvordan skal vi forstå det? Og
der mener, jeg tror, der bliver talt til netop det højere selv, altså til det potentiale, som netop ser bort fra, det er min tur, jeg har ikke fået nok, det er ikke, nu må det være mig, der skal til, eller, altså alt det der, som den lille personlighed hele tiden anfægter det ene og anfægter det andet, der kan ikke være nogen Gud, når man ser på, hvordan verden ser ud i dag med sult og krig. Hallo, vi glemmer jo lige, at samtidig med, at vi kom ind i den verden, så fik vi den frie vilje som dåbsgave. Og konsekvenserne af de valg, vi har taget, er skyld i, at verden ser ud som i dag. Det har intet med Gud at gøre, sådan som jeg ser det. Så derfor, hvis vi nu vælger at træde ud af det lille selv, som Jesus siger, hvis I for min skyld, eller går ind i min energi, vil efterlade, træde ud af det der, hvis I ønsker livet, så bliver I nødt til at sige det fra. Så kan I få det evige liv. Og det, der mener jeg, at det tager jeg som en fuldstændig bogstavelig opfordring til, på alle måder, ikke kun i den etiske måde, hvordan man behandler andre mennesker, men også i mit eget indre liv at forsøge at åbne op til noget af det, som ellers måske er lukket land. Og det har ikke noget med, det, når man, min erfaring med det er, det er lige det modsatte af at sige, her kommer jeg, jeg er en fandenskale. Det er en, som godt kan trække sig tilbage og være stille og lade andre komme til. Og det tror jeg, det skal man lige, der er ikke nogen modsætningsforhold der. Nej, det godt. Altså, jeg tror nok, at jeg hele tiden vil føle mig en lille smule. Altså, jeg vil altid være mere på den modtagende side, ja. Om man så må sige. Altså, jeg vil ikke turde tænke om. Altså, når jeg skal prædike og når jeg læser evangeliet, så kan jeg godt. Altså, så er det tydeligt for mig, at jeg identificerer mig aldrig med Jesus. Jeg identificerer mig altid med dem, han taler til. Så det er mig, der modtager tilgivelsen. Det er mig, der modtager frelsen. Det er mit menneskeliv, der bliver. Jeg kan godt lide tanken om, at vi kan forbedre os. Og det har vi måske ikke altid som teologer været ordentlige nok i forkyndelsen af det. Hvordan læser du det her med, at følg mit eksempel, og I vil kunne gøre større gerninger end jeg? Er det ikke en opfordring til os om at virkelig, og når, kan man skyde stikke højere end Jesus selv? Det tror jeg ikke, jeg kan. Nej, men det siger jeg heller ikke. Men må vi have lov at prøve det? Selvfølgelig skal vi følge det gode eksempel, men jeg bliver bare nødt til at indrømme også, at jeg mener også, at der i vores erkendelse af at være menneske ligger noget klogt ved at erkende, at vi er født skildret, om man så må sige. Jo. Altså, skildret må også godt have lov at se. Jo. Klart, så meget som man kan, men det er bare det, at jeg ser det, jeg ser, og jeg ser kun stykkevis, og det er derfor, jeg godt kan lide de forskellige. Men jeg ser kun stykkevist. Ja. Og derfor vil jeg aldrig nogensinde kunne stille mig op og sige, at den, som ikke er for mig, er imod mig. Og det synes jeg samtidig er sket i kirken, det er også sket i politiske partier og ideologier. Og jeg tror, det er Løgstrup, der siger, at den, der ikke er for mig, altså det er kun et udsagn, som dur, når det er Jesus. Mm. Alle andre, der bliver det hysterisk. Mm. Og der bliver jeg nok nødt til at sige, at jeg synes også, der er en befrielse i at sige, at der er noget, der tyder på, at jeg altså er så skildret, at jeg vil altid tage fejl. Men det skal ikke forhindre mig i at tage det gode eksempel til efterretning. Da jeg i sommer var i Venedig sammen med min kone, der var inde og besøge det byzantinske museum, og vi var så inde og se et billede af en af Peters forgængere, nemlig en biskop, der hedder Athanasios, og vi stod og kiggede, og sagde Sarah pludselig, prøv lige at se det, Anders. Det er jo Jesu ansigt, der kommer frem. Hvad siger så? Jo, prøv nu lige at. Og så pludselig så blev han var malet sådan, så ansigtet altså forvandlede sig, og så kom Jesu ansigt frem. Og på en måde synes jeg, at det er et meget godt billede for noget af det, vi taler os ind på her, hvor man kan sige, ja, men måske er det handler om, ikke at Peter oplever sig selv som Jesus, men at når du møder mig, Peter, så ser jeg et lille glimt af Jesu ansigt, fordi din måde at gå til mig på er en refleksion af Jesus. Og der har vi vel et eller andet mødepunkt, som ikke gør, at du bliver til Gud, men samtidig altså, at der sker der er et eller andet på færre her, ikke? Jo, men i teologien taler vi jo meget ofte om afspejl, altså en genspejling. Ja. Og
at vi reflekterer det, som vi har, vi har oplevet. Og der kan i den refleksion, altså det hører der også med i min kirkebøn, at vi må få øjne som du. Altså det vil sige, at vi må se verden og blive barmhjertige, ligesom du er barmhjertig. Naturligvis. Men så er det nok bare, at min erkendelse af at være skælderøjet, den kan jeg ikke forlade. Jeg kommer til at tænke på det der med, at og det er jo en dejlig klassisk diskussion, altså, fordi det er jo et eller andet sted, det er jo hårdt arbejde at skulle følge den instruks, som Jesus meget klart giver. Fordi det ligger ikke naturligt til os ikke at ville have hævn eller at skulle elske vores fjende osv. Det ligger jo ikke naturligt til os som mennesker, så vi skal et eller andet sted gå ud over vores menneskelige natur for at blive som ham. Og det er det der hårde arbejde. Og det er der jo nogen, der ikke tror på, at vi skal, at vi bare har fået den givet. Er det det, der er forskellen? Det der med, at vi har fået givet frelsen, vi er blevet døbt, og så skal du nok havne i himmerig, eller skal du gøre noget for at komme derhen og skabe Guds rige her på jord? Nu kan Peter sagde, før du talte med ham, omkring, hvor Peter sagde noget om tro, det der med at være troende. Og jeg tænker, altså hvis du tager udgangspunkt i det aramæiske ord for tro, haimanuta, så, som vi kan læse, der står i Markus, for den, der tror, er alt muligt. Prøv lige at lægge med, for den, der tror, er alt muligt. Den tro, der er tale om der, det betyder direkte oversat, hvis man går ind og lægger det ud fra det aramæiske, en på hjertet iboende, intuitiv vished, altså noget, vi allerede ved. Men grunden til, at man kan tale om tro, det er, at vi kan ikke sætte ord på det, nødvendigvis. Fordi, men det er, prøv at forestille dig, det er noget, der bliver sagt til os, det er noget, vi alle sammen har her. Det venter bare på at blive aktiveret, så vi kan begynde. Og i det øjeblik, der vil vi aldrig nogensinde få den tanke, at vi kunne blive Gud på den måde, hvor man anser det for at være en, der prøver at hæve sig op over noget. Der vil man sådan set bare blive, hvis du forestiller, at du har et billede, som er ude af synk, altså det er ikke sat skarpt. Det, som der bliver vist os på forklarelsen, det er et menneske, der simpelthen kommer til at være i overensstemmelse med sin egen opgave her. Forstår du? Mm. Altså, i det øjeblik, der er der en forklarelse, og jeg er sikker på, at det er noget, alle mennesker oplever på, selv i små glimt, men ikke er klar over, hvad det er. Fordi så er man ude af den igen. Ja, men der er jo en stadig menneske. Det er jo nemlig stadig. Ja, selvfølgelig er vi der mennesker, og vi er inkarneret her. Men jeg tror, jeg bliver nødt til at sige til dig, at jeg tror ikke, at jeg med nogen af mine gerninger kan påvirke Gud så voldsomt, at jeg skulle gøre mig fortjent. Og det gør jeg ikke. Og jeg synes jo, det er netop det forargelige og det fantastiske i Jesus fortællingen, det er, at det bliver gjort os ganske klart, at Gud elsker, og derfor drager mennesket til sig. Og at vi gerne må gøre gode gerninger, det skal jeg gerne som luthersk kristen sige, at det skal vi, men det er nogen, der gælder medmennesket. Det er en barmhjertighed, der udøves over for næsten, over for medmennesket hele tiden. Mm. Ja, vi har faktisk været i en hel time om Jesus, og vi synes lige, vi begyndte. Og sådan får man det nogle gange, når man netop kommer ind i en dybere diskussion om noget, som jo altså fylder jo stadig, fordi det er jo ikke alle teologer heller, der ser det på samme måde, og det heller ikke. Men noget af det, der er sjovt, det er jo, at det her jo viser den der dynamiske karakter, som Jesus skikkelsen altid har haft, ikke? Ja. Jeg tror, en ting, vi kan blive helt enige om, Peter, det er, at jeg synes, at de evangeliernes forskellighed og deres, at det er et mirakel. Ja. Det er det bare. Ja. Det er det. Men vi har været til vejs ende. Vi har haft gæster. Ja. Jeg har talt med forfatteren Lars Muhl. Og jeg har talt med biskop Peter Skov Jacobsen. Ja. Og næste gang, der skal det jo gå lidt videre, fordi for at det ikke skal blive for mystisk, så må vi tale om mystik. Ja, det tager vi simpelthen op næste gang. Vi fortsætter det mystiske spor. Og ved mikrofonerne sad Anders Laugesen og Paul Allerein. Tak for i dag og på genhør i næste uge. Det glæder vi os til. Ja, det bliver ordentligt.
Du kan finde alle P1-programmer på dr.dk/p1. Det giver mening.